Noget af det, som jeg synes er godt ved det her, det er enkelheden og det simple i det, sådan rent arbejdsmæssigt. At ting har en begyndelse og en afslutning. At processen ikke er måneder lang eller år lang, før du ser resultatet. Det kan jeg godt lide. Den kom fra, at jeg igennem længere tid, når mit dayjob gik mig på, når jeg synes at dagen var for lange, og at det var det samme, og jeg egentlig sådan nogle gange kom i tvivl om, jeg havde valgt rigtigt. Så var det sådan det eneste, der hver gang faldt mig ind, hvis jeg skulle sætte noget i stedet for, så skulle det være noget helt radikalt, fundamentalt anderledes, end det, jeg havde lavet. Og så kiggede jeg mig lidt sådan omkring og prøvede at egentlig mærke godt og grundigt efter, hvad er det egentlig, jeg godt kan lide. Og den der fascination af nogen, der har en hobby, som de går helt vildt meget op i, og som de er helt vildt dygtige til, er lyst. Det er altid sådan, det synes jeg, det har været sådan lidt misundeligt på. Jeg synes, det har været vildt inspirerende at se nogen, der var gode til at spille klaver eller guitar, eller lave et eller andet håndværk. Det synes jeg bare, det er fascinerende. Især når man gør det på den måde, hvor det er sådan processen i det, at man er grundig, langsom, og så får noget ud af den anden ende, som er sådan markant meget bedre end et industriprodukt. Vandmelsalt primært. Det gode brød for mig, det er selvfølgelig at starte med at finde en god råvare. Så noget af det allerførste, jeg gjorde, inden jeg egentlig havde taget beslutningen, det var, at jeg var ude og prøve at finde nogle leverandører. For jeg havde hele tiden en idé om, at jeg ville have lokale råvarer for Thy, både af hensyn til bæredygtighed, og så også fordi, at jeg tror, at man kan lave nogle rigtig gode ting. Jeg er ikke 100% religiøs omkring det. Jeg synes, det er fedt, når det kan lade sig gøre. Og når det så kan lade sig gøre på den rigtige måde, så synes jeg, det er overfedt. Gyrup er helt vildt spændende, fordi de går op i det. De er både passionerede, og så er de grundige. Jeg synes, det er ekstra fedt, at man kan finde en gård her i Thy, som er vildt perfektionistiske og idealistiske og kvalitetsbevidste omkring at lave noget af Danmarks bedste korn. Det er jo nærmest bibelsk, ikke? Altså, du har været i stand til at gøre det her i årtusinder og bage brød ved hjælp af surdej. Og der har man jo ikke videnskab og industri og alt muligt til at hjælpe en. Der gjorde man det, fordi man vidste, det virkede. De første par gange, jeg gjorde det, der var det jo sådan meget slavisk. Der skal så meget vand, og så meget, ikke? Og stort vejet af helt ned til grammet, ikke? Og når man gør det tilstrækkeligt mange gange, så begynder man ligesom at få en fornemmelse af tingene. Så er det ikke længere en opskrift. Så er det ikke sige, okay, jeg læser i bogen, og der står sådan og sådan og sådan og sådan. Så begynder man at gøre sig lidt fri af de ting, og så begynder at forstå, hvordan det egentlig er, det hænger sammen, altså ved hjælp af sanserne. Duft, smag, hvordan ser det ud, hvordan føles det? Der får man ligesom aktiveret alle de der ting. Og så har jeg fundet ud af, også over tiden, at det faktisk er ret forudsigeligt. Man behøver ikke at være så videnskabelig. I starten var jeg ret panisk angst for, om det nu skulle mislykkes. Og der var mange, der sagde til mig, hvad så den dag, du kommer op, og de sur, der bare død? Og det tænkte jeg meget over. Gud, ja, hvad vil der ske den dag? Nu har vi været i drift i 6 måneder, og det er ikke sket en eneste gang.
Og så vil jeg gerne holde fast i den der lidt mere erfaring end videnskab. Altså jeg synes, noget af det, som jeg ikke har lyst til, det er at fjerne det der moment af natur, der er i det. At det den ene dag kan gå lidt den ene vej, og den anden dag kan gå lidt den anden vej, det synes jeg, der er spændende og godt. Og jeg synes, at det vil ødelægge noget af processen for mig, hvis jeg for eksempel begynder at købe en pulversurdej, som man vidste, hvordan den opførte sig, fordi den er isoleret i et laboratorium, det er lige præcis den her gærkultur. Jeg synes, at noget af charmen forsvinder. Jeg synes, det er fedt, at den her surdej, den er fra Hanstholm, og brødene bliver på den måde. Mange af de der, den måde, man altid har gjort ting på, så er de på en eller anden måde blevet glemt, og så har man sat noget andet i stedet for, og så har man opfundet gær, og det er super smart og nemt og hurtigt og alt det der, ikke? Og i den proces har man så glemt noget af det gamle, fordi det var måske besværligt, at man har fået indrettet på en ny måde, og, men så har man også været ved at glemme noget af alt det gode, der var ved det. Croissanterne, det er jo nok, det er faktisk det sværeste af det hele. Og det har jeg faktisk meget respekt for, fordi det er noget af det, der flest gange er gået galt. Det er jo også noget, det er jo ikke noget, jeg sådan har gjort lige så lang tid, som jeg har lavet surdejsbrød. Så det begyndte jeg faktisk rigtig med for alvor sidste år, da vi flyttede til Klitmøller derhjemme og begyndte. Fordi jeg ville gerne lave surdejsbrød, rugbrød, croissanter, de tre ting. Der skal være noget brød, og så skal der være noget kage. Og hvis jeg ikke vil lave skærekage og sådan noget, hvad er det så? Hvad er sådan det lækreste, jeg selv kan forestille mig? Det er noget af det lækreste, jeg synes, man kan få. Det er en super god croissant. Og så en kop latte eller et eller andet til, hvor du kan sidde dybt ned i. Og den knaser, og den krummer og alt sådan noget. Den der fornemmelse af, når lagen er bare helt perfekt, det synes jeg, der smager sindssygt godt. Så det er virkelig der, hvor der er et håndværk. Der kan man virkelig med præcision og øvelser og øvelser og øvelser og øvelser og øvelser blive bedre. Lidt ad gangen. Men jeg har også hørt, at de der franske croissantmestre, de siger, at det tager 20 år at lære at lave croissanter ordentligt. Og det kan jeg vel se, der er vi ikke nu. Altså nogle dage, så er de tæt på perfekte, og andre dage, så er de, hvad der lige sket? Hvorfor flækker de på toppen? Eller hvorfor er de flade i dag? Hvorfor er de høje i går? Og hvorfor er de, når de skærer dem igennem i dag, fuldstændig lavdelt, hvor man kan se lagen? Og andre dage, så er det sådan en tæt smørbold. Hader, når det sker. Altså når de ikke bliver lavdelt, så bliver min sådan, jeg vil ikke kalde det min faglige stolthed, for jeg er jo ikke faglært bager, vel, men altså den bliver stadigvæk, min stolthed lider sådan et knæk og siger, hvad fanden er det, vi har gjort? Hvorfor lykkes det ikke i dag? Men igen, så fordi, at der er en ny dag i morgen, jamen så kan man prøve at lave det bedre. Altså, jeg synes, det sjoveste er, når folk eller kunderne begynder at opdage kvaliteterne i brødet, uden at man nødvendigvis skal fortælle dem. Det der med, når man skal, det samme hvis man skal fortælle pointen i en joke, så er den ikke særlig sjov. Og hvis man sådan skal oversælge sit produkt, hvis det ikke kan hvile i sig selv, hvis det ikke er godt nok, og folk ikke forstår det, jamen, så er det også sådan lidt op ad bakke. Det der med at sætte pris på håndlavet kvalitetsbrød, det er ikke noget, folk lige gør, sådan fra den ene dag til den anden. Nogen gør, og andre gør ikke nogen, for nogen er brød, og det har jeg overhovedet ikke noget problem med. Men det der med at så have is i maven, og egentlig være rolig nok til at tro på, om det skal nok gå, og selvsikker nok på, at det du har, det er et godt produkt. Og så også det der med at finde balancen, ikke? Altså, jeg vil helst holde det for evigt, så simpelt som muligt. Ikke? Så det er ikke et projekt, hvor jeg vil have alle til at spise mit brød. Jeg vil hellere have få, der sætter pris på det, til at spise det.
Ja. For eksempel i sommer nede i Spejer Klitmøller, der, når jeg var nede og aflevere brød, eller når jeg tilfældigvis var nede ved købmanden, så der hører en kunde stå og fortælle en anden kunde om, hvorfor de skal vælge mit brød frem for det andet. Det er total optur. Fordi det ved det er ikke noget, jeg har fortalt den person. Det er noget, den person har oplevet. Hvad er det, der motiverer? Det er stoltheden over, at det, der kom ud af det, det er rigtig godt. Jeg synes, det er vigtigt, at det er den bedste kvalitet, fordi det er det, jeg har det bedst med. Selvom det er dyrere, jamen, så har man fundet ud af, at der er mere mad i det, mere, det holder længere. Så det synes jeg egentlig, det er en god fornemmelse.